Mit navn, det er Roy Ahmed. Jeg bliver så vred over at se på M-klasserne, deres fucking glade Carpe Diem-idioter og deres idiotiske sammenspil. Hader musik, hader M-klassen så meget, at jeg er ved at eksplodere. X'er, vi har et problem. I 2010 forlod Mads Bløn Andersen, den sidste smilende X'er, os til fordel for medlemskab af M-klassen. Det efterfølgende år yderligere 2 elever, Amanda Fagerberg og Mathias Bjørnsted, forræder X'erne og optages i M-klassen. Og nu, i disse dage, florerer der rygter om, at op til flere af de nye første X'ere konspirerer mod mig, Roy Ahmed, og vil flytte til M-klassen. Hvem da, ved vi ikke endnu. Men jeg har udregnet, desværre, at hvis flugtraten fortsætter, vil X-klasserne være uddød i 2015. Tast disse data ind i Statlist Editor på jeres TI Inspire, foretage en regression og se grafen for udviklingen med jeres egne øjne. Det er en eksponentiel udvikling. Now they're forced to act. X'er, jeg siger, vi handler nu. Vi vil ikke besejres. Vi skal have fat på Mads Andersen igen. Fang ham! And so the hunt begins. Jeg hader musik! Ja, jeg kan se, at jeg har fanget Mads. Du bliver hævnen sød. Hvad? Det er fucking Ulrik, det der. Det er jo ikke Mads. For helvede idioter, man skal fandme også gøre alting selv, altså. They've only got one chance left. Fight. Hvor er Madsen? Den glæde! Det er klart, den glæde, den gode musik! Jeg vil eksplodere! Jeg vil eksplodere! Triple X Immigration. Coming to theaters near you.